Yes. Welcome to EEG Control. Google Translate will be speaking for today. Yes. Jeg har fået noget stemme på, og der tænkte jeg, Google Translate, det var godt at få den på, så det kunne også være sjovt. Mindwave, Arduino, jeg har nogle forskellige vinduer her, og de gør noget forskelligt. Du kan åbne dem her under, og så kan du, hvis du ønsker, komme til at lukke dem, eller du kan komme til at fokusere. Yes, den der står for Arduino, du kan skrive til den, hvis du vil det selv, til det program, der ligger på. Ligesom det, der er allerede indbygget i processing. Og så herover har vi headsetet, og hvis du får en oplysning, når den er connected, ikke? Du kan så ændre og så prøve at se. Hvis vi siger 7, så skulle den gerne blive lidt tur og sige, der kunne vi ikke connect. Ja, det blev den. Put closed. Den hopper over på 6'eren. Google Translate will be speaking for today. Yes, det er godt. Så kan vi så herover hoppe over på 6 på den, så får vi connected til headsetet. Og så får vi så videre på signalet her, indtil det kommer på 0. Og så begynder den at hoppe gang herover. Så nu blinker jeg lige for pausen, så jeg lige vil forklare, hvad der sker her. Det jeg har gjort til forskel fra sidst, det er, at jeg har lavet noget elektronik med 20 segment her. Så nu kan vi se, nu står der 1 og 2. Det betyder, at vi er på arm 1 her. Og det vil sige, at der er 2 her. 1, 2. Så hvis jeg nu blinker igen, og så prøver at meditere, så kan jeg få ned på 0. Eller hvis jeg koncentrerer mig, kan jeg få ned på 6. Så vi kan sige, vi siger, at jeg skal ramme 5. Så jeg skal koncentrere mig nu. Se om jeg kan gøre det. Resume. Right. Right. Pause. Resume. Pause. Resume. Right. Pause. Sådan der. Det fik jeg nok på 5. Så hopper jeg, kan jeg hoppe videre til næste arm. Og så kan vi se, at den hopper over på 2 her. Og så kan vi se, at den vil jeg have ned på, eller op på 5A. 0. Okay. Så nu skal jeg meditere. Resume. Left. Pause. Resume. Left. Left. Yes. Så kommer den ned på 0. Og det er egentlig, man gør.